Ja, ja, det kører bare. Nu har jeg sgu købt en båd til hende. Fuck, nogle grimme briller, du har på, mand. Ja, de er måske lidt gammeldags. Er du blind, eller hvad? Ja, jeg er -7. Og det, jeg synes, det bliver værre og værre. Brillerne, det hjælper egentlig meget godt. Er du spasser? Ja, jeg er spastiker, men det går meget godt med at styre det. Så har du sådan en fucking lille hjælper, der tør din røv også, eller hvad? Ja, det har jeg. Men han stopper snart. Det var måske noget for dig, egentlig. Ja, tag mit kort. Jeg kan det meste selv, så du skriver bare nogle timer på. Det gør alle hjælperne. Ja, så nu sejler hun sgu rundt i båd.